Opgave 3. Første dag i skole efter jeg blev blind. Formål og opgavebeskrivelse. Her sættes synssansen ud af spillet. Som blind er man i den grad afhængig af sine øvrige sanser. Ved først at gå en førtur med bind for øjnene oplever eleverne, hvordan det er at færdes uden brug af synssansen. Disse sanseindtryk skal bruges direkte i den tekst, de efterfølgende skal skrive. Forfattere skriver med hele kroppen, siger man. De overfører sanseindtryk fra deres egen krop til teksten. Så det handler om, at eleverne bliver opmærksomme på deres egen krop og bevidste om, hvordan den reagerer i forskellige situationer. Det handler i høj grad om indlevelse, at forestille sig, at man er sin hovedperson. Særlige forhold. Øvelsen er todelt. Første del skal i alt højst tage 20 minutter. Umiddelbart efter turen er det en god idé at give eleverne 5 minutter til at skrive deres sanseindtryk ned. Selve skriveøvelsen skal tage ca. 15 minutter. Hvis eleverne er godt i gang med at skrive, ja, så måske 20. Variationer af øvelsen. Man kan også tage klassen med på en kort tur i bus eller tog. Eleverne skal sidde med lukkede øjne og være opmærksom på, hvad de ser, lugter og mærker. Titlen kunne være blind passager.